Ja. Så er vi der. Det var allerede ordet optik, der var ikke sagt. Det var ikke. Gå vi bare. Optikker hele dagen. Se folk dybt i øjnene. Uvirkeligt bag sin lille projektør. Hvad må hun ser derinde? Sunkne skibe, satirer fra nethænden. Det sidste billede af min elskedes køn. En anal pornoscene. Mit ansigt som barn. Min krav. Ja, der skal vi stoppe lige på.